Hej derude, og velkommen til Pep Talk podcasten. Hej Ida. Hej Kasper. I dag har vi vendt rollerne om, så nu er det mig, der skal lege journalist og stille dig en masse spørgsmål, og du sidder i en varm stol. Er du klar? Så klar. Fedt. Emnet, som vi har valgt, som vi skal snakke om dig om, det er nemlig det at have dobbeltkarriere, og med det mener vi at have et fuldtidsarbejde samtidig med at dyrke elitesport. Og vi har valgt at dele de her 10 hurtige minutter op i tre afsnit, ligesom forrige gang. Og første del handler om det at være på et krævende studie, og i dit tilfælde at læse til medicin 7 år. Del 2 kommer til at handle om det, lige da du er færdig uddannet, og står og, ja, der sker en masse ting der, som vi skal snakke om. Og del 3 er nu, når du er blevet færdiguddannet, du er læge, og dyrker elitesport samtidig med, at du har et fuldtidsarbejde. Så i dag, der tager vi tiden lidt tilbage, skal vi snakke om, da du starter på et studie i 2013, midt i en sæson. Du er kommet hjem efter at have været på college i USA, og du har været i Frankrig. Du starter i januar 2013, efter 3,5 års sabbatår, med at læse medicin. Hvorfor? Jeg tror egentlig, at jeg som basketspiller altid har været klar over, at jeg i hvert fald i Danmark ikke kunne leve af at spille basket. Som kvindelig basketspiller tjener jeg simpelthen ikke nok til, at det kunne være min levevej. Så jeg altid var klar over, at jeg skulle have et arbejde, når basket ligesom engang skulle lægges på hylden. Og jeg har altid gerne, eller i hvert fald siden midt i folkeskolen, gerne ville være læge. Og det kræver jo så, at man læser medicin, hvilket er et langt studie. Så jeg synes, at det var noget, jeg skulle starte på, inden jeg blev alt for gammel. Fordi jeg vidste, at det ville tage noget tid at komme igennem. Ja. Så ja, jeg kom hjem efter nogle år i udlandet og slog mig ligesom ned i København. Jeg havde en kæreste, der boede herovre på det tidspunkt, så det var naturligt at flytte herover. Og så ville jeg gerne læse i København. Så det passede fint med, at jeg ligesom var kommet hjem til Danmark og tænkte, at nu kan jeg godt gøre to ting på én gang. Spille basket og komme i gang med den her lange uddannelse. Ja. Og du ender så med at bruge 7 år på denne her uddannelse. Studietiden, kunne jeg forestille mig, har været hård. Det er en hård uddannelse. Hvis vi skal kigge håndbold, basketmæssigt selvfølgelig. Du er alligevel topscorer, fast topscorer fra 2014 til 2020, har jeg noteret mig. Altså, hvordan kan det lade sig gøre, først og fremmest stadigvæk at præstere, fordi det må da have kostet på nogle områder? Måske ikke helt til 20, jeg har været topscorer, men jeg har altid været en, der scorede rigtig mange point og haft en del år, hvor jeg altså helt sikkert har ligget i toppen af topscorerlisterne. Jeg tror, at de fleste i basketverdenen kender mig som en, der har trænet rigtig, rigtig meget, og det har jeg lagt stor ære i. Jeg havde en idé om, at hvis jeg trænede så meget, så bliver jeg så god til at træne endnu mere, så bliver jeg endnu bedre. Så det har altid været et mål for mig, faktisk næsten at træne så meget som muligt. Og den mentalitet havde jeg stadig med mig, da jeg startede på studiet. Jeg tror, jeg var godt klar over, at medicin var et hårdt studie, og det ville kræve noget tid. Men jeg havde ikke tænkt mig at give afkald på den her store mængde træning og ambitionerne om at være en dygtig basketspiller. Så jeg tror egentlig, da jeg startede på studiet, var der mange, der nok, når de starter på det studie, begynder at ligesom tænke sig selv som værende medicinstuderende. Og jeg tror egentlig altid mest, at jeg har set mig selv som basketspiller. Så jeg har nok mest haft basket i hjertet frem for studiet. Og det tror jeg ligesom har været drivkraften bag det, at altså, jeg så mig selv som en basketspiller, og det var ikke noget, jeg havde tænkt mig at ligge ned, selvom jeg havde et studie, der krævede en masse. Nej. Men hvorfor gjorde du det? Altså, hvorfor søgte du ind og tænkte, jeg vil gerne bruge de næste 7 år på at blive læge? Var det kun økonomisk, eller havde du også brug for rent mentalt at have noget ved siden af? Altså, hvorfor? Altså, gjorde du det? Jeg havde efter 3,5 sabbatår, savnede jeg at have noget at rive i. Jeg havde savnet at skulle bruge mit hoved til noget. Så det var, ja. Det var et helt rigtigt tidspunkt for mig at søge ind på studiet, før jeg begyndte at savne at gå i skole. Ja. Så ja, jeg tror, at det var en fordel for mig, både studiemæssigt og basketmæssigt, at jeg fik noget at rive i ved siden af, ja, og lidt, ja, rundt på basketbanen. Udover selvfølgelig, at det har været dejligt for, at du havde noget at rive i, som du siger, hvornår har det så ikke været sjovt? Der må have været nogle nætter, du har siddet og læst og
du har været presset på tiden, og du fik ikke restitueret ordentligt til, at der var en kamp næste dag. Altså prøv at tage os med, og dem, der sidder og ser med på det her. Hvornår har det ikke været sjovt i de 7 år? Som sagt tror jeg, at jeg lagde meget basket til at være min første prioritet. Og det er nok lidt farligt, egentlig, ja, med sådan et studie. Jeg tror, at skole kommer forholdsvis let til mig. Jeg har ikke klæbehjerne på nogen måde. Jeg skal ligesom ligge et stykke arbejde i at lære tingene. Men jeg tror, jeg havde en idé om, at nu havde jeg ligesom lagt mig fast på, at jeg skulle have de her træningstimer, og så skulle skolen passes ind derefter. Mm. Så de perioder, hvor det ikke har været sjovt, det har været de perioder, hvor skole virkelig har krævet ekstra. Det har for eksempel været i eksamensperioderne, hvor læsemængden per dag, kan man sige, hvis man delte det op, pludselig blev meget, meget større. Fordi der har det betydet, at jeg har siddet, så har jeg været til træning fra 19 til 21, og så er jeg kommet hjem og har læst fra 21 til 03, og så er jeg stået op og har stået klar i hallen til morgentræning kl. 7 næste morgen. Og der har det ikke været sjovt. Men jeg tror lidt, at min samvittighed omkring, at jeg var på et studie, som jeg selv havde committet til, og selv havde valgt, at jeg gerne ville gennemføre, gjorde også, at når jeg så valgte at bruge tiden på at træne, jamen, så måtte jeg jo læse på nogle andre tidspunkter. Og det har jo så været at give afkald på søvn, for eksempel, men i høj grad også altså sociale aktiviteter. Ja. Jeg sidder og tænker på, var der nogen på dit studie? Jeg går ikke ud fra, at du var den, der var fast i fredagsbaren hver eneste uge, fordi at du prioriterede basketball så højt. Men har din familie kunne mærke på dig, at du har været presset? Fordi vi har også tidligere snakket om, du tit får spørgsmålet, hvordan finder du tid i døgnet til at gøre, altså at nå alt det, du når? Fordi når du går i seng kl. 03 om natten og skal stå op kl. 07, så går jeg ikke ud fra, at det har været måske den i, der trykker sådan med mest overskud i hverdagen. Nej, altså jeg har haft perioder, hvor, det, altså, hvor jeg sikkert har haft, kan man sige, noget, der lignede stress. Ja. Hvilket jo så, altså efterhånden har lært mig, at jeg også godt vidste, at jeg nogle gange var nødt til at koble af. Jeg tror, at det, som folk omkring mig har mærket mest, har været, at jeg simpelthen ikke har været til stede rent fysisk til nogle sociale arrangementer. Jeg har ikke været særlig god til at sige hjem til Aarhus og besøge min familie. Altså 100% kun bundet på, at jeg havde ikke tid. Men jeg tror ikke, at der er nogen, der egentlig har altså, for eksempel været sure på mig over det. Jeg tror bare, at jeg har lidt været sådan en, der ikke var der. Men folk vidste jo godt, hvad det var, jeg lavede i stedet for, kan man sige. Ja, men det er meget interessant, og du nævner selv det med stress. Og det er noget, som vi skal snakke om i næste afsnit, hvor at du er blevet færdiguddannet i vinteren 2020, efter 7 hårde år, hvor du har kørt i 6. gear, må man sige. Der har det også en konsekvens. Lige da du er blevet færdiguddannet som læge, efter 7 år, hvordan var det tilbage i januar 2020, over et år siden nu? Det var sygt lettende. det havde trukket tænder ud til sidst. Altså, det var så lettende. Det var ligesom at se lyset for enden af tunnelen. Ja. Det var fedt at læse medicin, og jeg blev altså, selvfølgelig bedre og bedre til faget efterhånden. Og det havde også været fedt at spille basket, men jeg tror, lige da jeg blev færdig, jeg tror, de gik op for mig, hvor hårdt det faktisk havde været. Fordi det var ligesom om, at det bare... det var en kæmpe lettelse. Altså, det var det. Nu kunne jeg pludselig slippe for at læse lektier, og jeg kunne ligesom få et normalt liv. Jeg kunne sige ja til sociale aktiviteter. Og det endte faktisk også med, at jeg altså, i samme omgang, da jeg blev færdig med studiet, valgte at tage en basketpause fra nærmest lige da jeg blev færdig med studiet. Okay. Altså, nu skal jeg lige forstå det, og dem derude, når du siger en basketpause, altså, du er en af de bedste kvindelige spillere, du har været topscorer i mange år i den danske liga, du er midt i sæsonen, elitesport, stop midt i en sæson, hvad sker der, hvorfor? Ja, det, jeg tror simpelthen, jeg var fedt op, og ikke fedt op af basket, men jeg tror, jeg var fedt op af at have travlt. Jeg tror, at den her sådan, stress, der på en måde havde ligget under både basket og studiet de sidste 6-7 år, på en eller anden måde sådan fik lov til at komme ud på det tidspunkt. Og jeg tror bare, at det smittede af på, at jeg faktisk ikke synes, at basket var super sjovt mere. Og jeg tror ikke, at det var
basket, som i at spille basket, at det var ikke det, der var sjovt. Det var hele den her kombination af, at jeg havde haft så travlt. Og at det med, at jeg skulle til træning, altid var forbundet med at have travlt. Jeg skulle altid skynde mig derhen, jeg skulle skynde mig hjem, og der var, altså det var bare som om, at jeg aldrig kun spillede basket. Så det var også lidt som om, at jeg sådan igennem studiet gik fra at have basket først til efterhånden, som studiet blev mere og mere krævende, var tvunget til at være 50-50. Og det tror jeg på en måde var, det var hårdt for mig som basketspiller, at jeg ikke længere kunne være 100%, eller kun 100% basketspiller, men jeg ligesom var nødt til at lægge mine interesser begge steder. Og det gjorde bare det sidste halve år på studiet, der blev basket mindre og mindre sjovt imens. Jeg spillede stadig videre, men der var simpelthen bare noget, der ikke helt var, som det plejede mere. Og da jeg så lige pludselig der blev færdig med studiet, og så kunne se muligheden for at jeg netop ikke læse lektier mere, men også at jeg kunne faktisk lade være med at skulle til træning om aftenen. Det gav mig bare sådan en, det var virkelig lyset for enden af tunnelen, fordi det lå som sådan en kæmpe frihed og ventede forude. Og så fordi jeg netop var blevet lidt træt af basket, så havde jeg behov for at give det en pause. Jeg havde behov for at mærke efter, om jeg ville komme til at savne at spille basket igen, eller om jeg måske var blevet træt af basket, fordi jeg reelt var færdig med det. Altså måske havde jeg også bare nået en alder, hvor at nu var det på tide at lægge det på hylden og fokusere på nogle andre ting. Så derfor endte jeg med at tage den pause midt i en sæson, og så kan jeg sige, at det var aftalt med klubben, og det ene og det andet, det var helt uden drama. Jeg fik argumenteret rigtig fint for min sag om, at jeg havde simpelthen behov for den pause. Ja. Så brugte jeg den til at mærke efter, om jeg synes basket stadig var sjovt, eller om jeg måske var helt færdig. Overvejer du nogensinde at stoppe helt? Nej, det gjorde jeg faktisk ikke. Ikke på det tidspunkt. Jeg tror, jeg var ret bevidst om, at jeg havde rigtig svært ved at sige stop til basket, når jeg ikke havde prøvet at være uden basket. Jeg havde ligesom behov for at prøve at mærke mig selv af, mærke, hvem er Ida, når hun ikke spiller basket. For at finde ud af, om vil jeg mangle et eller andet, altså sådan, kom jeg til at savne det eller ej. Og derfor var det for mig en pause. Jeg var også, altså havde det så også sådan med, at hvis nu jeg var gået et halvt år, ikke har spillet basket og ikke savnet det, jamen så var jeg færdig. Så skulle det hedde et stop efterfølgende. Men op i mit hoved blev det bare en pause, og det var også det, jeg meldte ud. Jeg havde brug for at trække vejret, tror jeg. Ja, det lyder jo meget fornuftigt. Og det er måske også en effekt af det, vi snakkede i forrige afsnit om, at det var tit, at du sad ud til langt ud på natten, og først gik i seng kl. 03, hvor du sad og læste i bøgerne og stod op kl. 07 for at træne. Så det har jo en konsekvens der, men kritikerne vil måske sige, jamen Ida, er det en identitetskrise, du havde der i et halvt år, og så fandt du ud af, jeg er jo kendt som basket-Ida, blandt de få, der kender mig, ja, som vi snakker om, du havde ikke det største sociale liv, for du havde ikke tid til det. Var det simpelthen en identitetskrise, der ramte dig, siden du så startede igen et halvt år efter? Nej, igen vil jeg sige nej. Jeg har helt klart også set mig som basket i det, og de fleste mennesker, der kendte mig, dem der kendte mig på studiet, så jo mit, kan man sige, sociale fremvær som en følge af, at jeg var basket i det. Så det har sikkert, altså helt sikkert været en kæmpe stor del af min identitet. Men grunden til, at jeg startede igen, var ikke fordi, at det var en identitetskrise. Altså det var simpelthen, fordi jeg savnede at spille basket. Jeg synes, det var sjovt. Jeg havde da holdt pause i en 4-5 måneders tid, så prøvede jeg det af igen. Altså og søgte nogle muligheder for at komme til at træne med nogle forskellige hold, og jeg gik selv i hallen og skød lidt rundt og sådan, hvad man nu engang kunne under corona. Det var ikke helt andet. Men jeg fik bare blod på tanden igen, og jeg kunne mærke den der iver, jeg havde haft på et tidligere tidspunkt, om sådan, ej, det er sjovt det her, og det var pisse hårdt at komme i gang igen. Altså sådan, kroppen gjorde ondt, og jeg kunne ikke ramme på min skud, og jeg kunne ikke noget, men det gav mig den her iver til, at der var noget, jeg var dårlig til, det ville jeg gerne blive bedre til. Og så der kunne jeg godt mærke sådan, jeg er jo ikke færdig med det her. Altså, og det gav mig en eller anden, det gav mig på en måde måske også en ro, at jeg faktisk savnede det. Om det så har været fordi, at jeg kun kunne se mig selv som basketspiller sådan rent identitetsmæssigt, det tror jeg ikke. Men jeg tror ligesom også bare, at jeg kom tilbage i noget velkendt. Altså jeg kom tilbage i, at jeg synes basket var sjovt, efter det havde fået lov til at få en pause.
Jeg tror måske muligvis, at lad os sige, at jeg ikke havde holdt den her pause, da jeg blev færdig med studiet, men havde valgt at spille sæsonen færdig, så tror jeg måske, at jeg var stoppet i sommer i stedet for. For så tror jeg, at jeg var blevet så fedt op af det, at jeg var sådan, det kan jeg ikke mere. Det hænger mig langt ud af halsen, det her. Så jeg tror, det var rigtig sundt at tage den der pause, kom til at savne det, og så valgte også mærke glæden, da jeg så gik i gang igen. Ja. Så nej, jeg tror ikke, det var en identitetskrise på det tidspunkt, men det har da været et spørgsmål. Det tror jeg ikke, man kan løbe fra. Ja. Jeg synes i hvert fald, at det er meget interessant at høre, og jeg var selv i... Jeg var selv ret overrasket, da du fortalte mig, at du tog altså lige et halvt år uden basketball. Altså, det, jeg synes, det er vildt at høre, at den bedste, nu ved jeg godt, du er ydmyg, så du vil sige en af de bedste, men du var topscorer lige igen og snittet over 20 point i mange sæsoner, at det kan simpelthen bare føre til, at du bare stopper lige pludselig. Det synes jeg, ja, det er vildt. Og jeg er glad for, at du stadig spiller basket. Det tror jeg, der er mange, der er. Næste afsnit skal vi snakke om nemlig det dobbeltkarriere, som har været emnet. At nu er du færdig. Du er startet, heldigvis, med at spille basketball igen. Og du har fundet glæden tilbage, og du arbejder. Nu kigger vi på, at du har været færdiguddannet og er uddannet læge nu. Og det har du været i over et år. Hvorfor spiller du stadig basket? Er det stadigvæk sjovt, fordi jeg går ud fra, at du arbejder rigtig meget som læge? Ja, altså hvis jeg havde travlt under studiet, så ville jeg jo ikke vide, hvad det her det var. Altså, hold da op. Ja, nu har jeg sgu travlt. Hvorfor spiller jeg stadig basket? Det gør jeg, fordi jeg synes, det er sjovt. Helt sikkert. Den der pause, den gav mig den luft, jeg havde behov for. Og nu er det sjovt at spille basket igen. Det giver mig noget glæde, og jeg synes, det er fedt. Jeg kan godt lide det her med at have to ting. Både mit arbejde og basket. Jeg tror, vi ville gå død i arbejde, hvis ikke jeg havde basket eller en eller anden hobby på siden af. Det er også, basket er anderledes nu, tror jeg. Fordi jeg kan ikke ligge de samme antal timer, som jeg kunne, for eksempel, mens jeg studerede. Mens jeg studerede, der var jeg meget basketspiller, og der var ligesom der, mit fokus lå. Og jeg tror, at lige så stille nu begynder det at skifte lidt til, at jeg både rent tidsmæssigt bliver nødt til at lægge flere timer på mit arbejde end i sporten, men også at jeg sådan rent mentalt, og måske netop, altså, som vi snakker om sidst, om det her med identitetskrise, og ikke at det skal være en krise, men jeg tror, at min identitet, den skifter lidt, og at jeg bliver mere og mere læge i det, frem for basket i det. Og det gør nogle gange, at når jeg så står til basket, så kan jeg faktisk godt blive skuffet. Bliver lidt skuffet over mig selv og min præstation nogle gange. Og det er ikke fordi, at basket ikke er sjovt, men jeg tror, det er fordi, jeg kommer til at sammenligne mig selv med den Ida, jeg var, da jeg lagde mange flere timer og meget mere fokus i basket. Så jeg har en forventning om, at jeg skal præstere det her, og score det her. Og det gør jeg ikke rigtigt. Men det kan jeg heller ikke helt, altså kan ikke kræve mig selv, at jeg kan det samme som dengang, hvor jeg trænede 2-3 gange om dagen, og nu træner jeg en gang om dagen, og kommer direkte fra arbejde. Så der er nogle gange, hvor den her, eller min håb og drøm om stadig at være en rigtig god basketspiller, ikke helt stemmer overens med det arbejde, jeg har tid til at ligge i det, eller tid og mulighed for at ligge i det. Ja. Ja. Men det er sjovt, men det er også, der sniger sådan nogle små skuffelser ind en gang imellem. Og det går jeg sådan lidt om at prøve at arbejde med, ikke at blive sådan alt for ked af, eller køre mig selv ned over. Ja, fordi den agerighed og ambitiøse Ida er der vel stadigvæk? Den er der nemlig, og det er lige præcis det, der clincher lidt for mig. Det er, at mine ambitioner er stadig bare altså helt op under taget, men... Det tidsforbrug, jeg kan lægge i det, er bare ikke der. Altså, det er lidt lavere. Og jeg er sgu meget på det her med, at hvis man vil være den bedste, så skal man også træne derefter. Altså, og det kan jeg bare. Altså, rent fysisk er det ikke muligt for mig. Jeg har ikke timer nok i døgnet til, at jeg kan træne nok til, at jeg kan spille på det niveau, som jeg egentlig går og forventer af mig selv. Og det clincher lidt. Ja. Altså, jeg får lyst til at kigge på det med timer i døgnet, fordi jeg ved, du kører lidt i 6. gear igen. Vi er lidt tilbage til studietiden, hvad angår timemæssigt og tidsmæssigt. Men hvad skal man sige,
du synes jo stadigvæk, basket er sjovt. Og det er jo det, der driver dig. Og det var også det, du fandt ud af med de 6 måneder, hvor du stoppede, at den indre ild var der stadigvæk, og du synes, det var fedt. Men nu tænker jeg bare for, at du ikke skal blive lige så stresset, som lige da du var det der halvanden år op til, da du stoppede. Hvorfor ikke bare stoppe til basketball nu? Du har nærmest al din indkomst, du må rette mig, hvis jeg tager fejl, fra dit fuldtidsarbejde, og så have det overskud i din fritid. Altså det er i hvert fald, det er ikke økonomisk. Jeg har jo sådan kunne tjene penge på basket, som har gjort det, at det var noget, jeg kunne leve af. Så at jeg nu har en indkomst, der er større end SU, det er jo bare fedt. Altså. Men hvorfor jeg så ikke bare stopper? Det er fordi, jeg synes, det er sjovt at spille. Det er klart. Det er med på. Men det her med at stoppe til basket, altså det begynder at være noget, jeg overvejer. Og ikke bare pause, ligesom sidst, men et reelt stop. Det er noget, jeg begynder at overveje. Men det er ikke noget, jeg sådan synes, der ligger i morgen. Men jeg tror, at de overvejelser, jeg gør mig, handler rigtig meget om, at de timer, jeg ligger i basket, er også nogle timer, jeg tager fra at blive bedre på mit arbejde. Og jeg ved godt, at jeg på sigt ikke skal være basketspiller, men jeg skal være læge. Og lige så vel som jeg har ambitioner for basket og en agerighed og en kæmpe høje mål, så har jeg bare også inden for medicin. Og jeg kan godt mærke på mig selv, at der er nogle gange, hvor jeg ligger nogle timer i basket, hvor jeg måske bliver en lille smule skuffet, fordi mine ender ikke helt mødes og sådan. Og det tager samtidig nogle timer fra noget i medicinverdenen, eller i lægeverdenen, hvor jeg kunne have brugt dem på at blive bedre, og måske faktisk kunne have fået mere positivitet ud af det, end jeg gør i basket. Og så det er travlt. Altså, det er det. Jeg kan godt lide at have travlt. Men det er også hårdt, at jeg gentagne gange i den her sæson har måttet komme direkte fra nattevagt til kamp. Og så siger jeg jo stadig til mig selv, at jeg har en anden forventning om, at jeg skal være en kæmpe dygtig basketspiller. Altså, men det er man jo ikke, når man ikke har sovet om natten. Og jeg har også en alder, hvor min krop begynder at kunne mærke, når jeg ikke får såret igennem og får restitueret ordentligt. Så det begynder at blive hårdt. Altså det begynder at blive svært at få enderne til at mødes. Jeg tror rent sådan fysisk og tidsmæssigt, så kan jeg godt få det til at lykkes. Jeg kan godt få det til at hænge sammen. Jeg kan godt lide at have travlt. Og jeg tror ikke, at jeg er den sådan helt store sociale sommerfugl. Jeg er nok lidt mere sådan introvert og kan egentlig godt lide mit eget selskab. Så det gør mig ikke så meget. Der er nogle ting, jeg skal give afkald på. Men det, jeg synes, der er sværest, det er, at mit eget forventningsbillede til mig som basketspiller ikke altid stemmer overens med de timer, jeg kan ligge i det. Samtidig med, at jeg kan stå i medicinverdenen og næsten ærger mig over, at jeg ikke har flere timer til at blive bedre der. Og det tror jeg lidt, at det er sådan, at de store overvejelser, jeg går med nu. Det er jo nok i bund og grund, om jeg ikke er ved at blive mere læge i det, end basket i det. Så man kan sige, du nævner det selv, der er ved at ske et identitetsskifte for dig selv, at du ser dig mere og mere som læge, end du ser dig som basketspilleren. Men jeg tænker på, du er 30 år, du burde jo stadig være på toppen af din karriere, sorry to say, og ja, så ved jeg godt, at det er fordi, at du arbejder nonstop som læge, og det synes jeg bare er mega sejt, at du kan finde tid til det. Det kunne jeg ikke selv. Men du nævner selv... Jeg skulle have ret, fordi det æder også en lille smule i mig, det at du det. Siger, det kan at du mærke burde stadig være på top af din karriere. Og det er også det, der gnaver i mig. Det er jo, at mit lægearbejde fylder så meget, når jeg ikke kan lægge de timer i det, som jeg behøver for at være den bedst mulige basketspiller. Ja. Og igen, så det er jo en opvejelse af, altså det er jo en prioritet. Jeg prioriterer at prøve at være 100% to steder, eller 50% to steder. Og det er bare aldrig tilfredsstillende at være 50% to steder. Og jeg tror måske, det er der, hvor jeg begynder at blive en lille smule mere, kan man kalde det voksen, i min overvejelse af, at det er ikke den her eventyr. Du har lige sagt selv, at du var gammel før, så jeg ved ikke, om du kan kalde dig Nej, men det er altså sådan på studiet. Ja, jeg tror, hvad du mener. Jeg på studiet havde sådan en Duracell-batteri, hvor jeg bare sådan, jeg er 100% studie, jeg er 100% på basket, og det kender jeg bare ikke mere. Altså nu hedder det sgu 50-50 og ikke 100-100. Og det er bare, det,
det er ikke fedt, når man går rundt og forventer 100% af sig selv begge steder, så mødes enderne ikke helt. Og jeg tror egentlig, jeg prøver at være meget bevidst om, at når jeg så for eksempel er til basket og bliver skuffet over noget, at så skal jeg sådan aktivt fortælle mig selv, at det kan simpelthen ikke nytte noget, at jeg går og bliver skuffet over det her, fordi jeg har ikke lagt, eller jeg kan ikke lægge det stykke arbejde i, eller lægge det stykke arbejde, som det kræver at være så god, som 100% vil være. Mm. Fordi jeg tror netop, at jeg kører ned på det, og bliver stresset igen, og ender med at stoppe, og være træt og fedt op, og sur og øde. Og hvis jeg bliver ved med at være skuffet over mig selv. Så det er noget, jeg tror, jeg går og arbejder lidt med. Det her med at ikke blive så skuffet, når det så ikke går godt. Og ligesom give mig selv en lovlig undskyldning med, at jamen, det er jo fordi, at jeg har travlt. Og det er fordi, der er noget andet, der fylder. Mm. Men det æder mig stadig op indenfra, når du så siger, at du burde have været tør med din karriere. Ja. Det er jo fordi, jeg er enig. Men det er igen, fordi, jeg ved, du er lige så agerig og ambitiøs som mig på nogen måde. Ja, præcis. Men igen, så må jeg også, når jeg så lige har slugt min irritation over at få den, så må jeg også fortælle mig selv, jamen, det er fordi, jeg har valgt, at jeg vil have en erhvervskarriere, og jeg vil have min sportskarriere på samme tid. Ja. Der er ikke mere end 24 timer i døgnet. Altså, desværre. Hvis der er nogen, der har nogen, så giv mig nogle timer. Jeg tager mig glæde imod. Send dem tider. Ja. Spændende. Hvad hedder det? Vi har et minut i dag. Jeg har to spørgsmål. Du skal svare på dem kort. Du snitter ikke lige så mange point i den danske liga rent basketmæssigt, som du gjorde før. Det har du lige nævnt om, hvorfor er god årsag. At du mangler noget. Når vi rammer en finaleserie i slutningen af den sæson, som jeg skal se, om det bliver mod Hørsholm, eller om det, hvem det nu bliver mod, kommer den gamle topscorer så op, og så snitter hun 20? Jeg tror ikke, at jeg lige nu spiller på et hold, hvor jeg har en rolle, hvor jeg skal score lige så mange point. Og det tror jeg også har noget at sige i form af, at jeg ikke scorer lige antal point, jeg gjorde, da jeg var yngre. Jeg tror og håber godt, eller håber på, at jeg kan finde ud af at skrue op. Altså, jeg tror simpelthen, at lige så snart, at vi rammer et slutspil, så kommer der også noget erfaring, som spiller ind i de her kampe. Fordi jeg spiller med en masse unge spillere, som er sindssygt dygtige. Men erfaring kan noget, som ung energi og friske ben ikke kan. Så jeg håber bare, at jeg kan bidrage med noget ro. Og det tror jeg også er, eller det ved jeg, det er mere min rolle på det her hold, end det er at score point nu. Ja, tak. Og så sidste spørgsmål, som jeg ikke er så glad for at stille faktisk. Men det skal jeg stille lidt stille. Ser vi et karrierestop inden for den nærmeste fremtid for Ida Tryggelsen? Altså nu fik jeg fik lige touchet på det tidligere, hvor jeg i hvert fald ikke tænker, at det er noget, der kommer i morgen. Jeg tror, jeg skal evaluere, når den her sæson er slut. Ja, tak. Og finde ud af, om de skuffelser, jeg trods alt oplever, både i basketverdenen og i lægeverdenen, om de er større end den glæde, jeg får begge steder. Ja. Det tror jeg bliver pisse svært at sidde og prøve at gøre op i sådan en anden form for kvantitativ analyse af tingene. Mm. Men jeg tror, det er de overvejelser, jeg skal ind og gøre mig. Ja. Og så skal jeg finde ud af, om jeg kan finde ud af at spille basket og skrue ned for mine ambitioner. Om det er en måde, jeg gerne vil spille basket på. Fordi jeg kan godt mærke på mig selv, at jeg gerne vil skrue op for mine ambitioner inden for lægeverdenen. Og det er ligesom de her to spor, der skal køre på samme tid. Og kan jeg finde ud af at spille basket, mens medicin får lidt mere opmærksomhed, eller bliver jeg for sur og skuffet, når jeg så er til træning og til kamp? Det er noget, det jeg skal gøre op med mig selv. Lige nu er jeg ikke klar til at stoppe, men det kan jo sagtens være, at jeg står efter sæsonen og faktisk ender med at gøre op med mig selv, at det måske for mig er mentalt og sådan psykisk mest sundt, og gøre det på den måde. Også for ikke at netop at køre basket helt ud, hvor det ikke er sjovt længere, men måske at skulle stoppe på et tidspunkt, hvor det stadig er sjovt. Men jeg gider heller ikke stå om 5 år, og så være sådan, ej, jeg skulle have spillet noget mere. Så lige nu ved jeg det. Altså ærligt talt ved jeg ikke, hvornår jeg har tænkt mig at stoppe med at spille basket, men jeg skal i hvert fald have fundet ud af, hvor at jeg får mest positiv energi henne. Ja, det er vigtigt. Spændende at høre, og jeg tror, der er mange derude, der håber selvfølgelig, at du fortsætter mange år nu. Og når du skal lave den evaluering, så giver du mig bare et kald, så kan jeg bare sige, bare blive med at spille i dig. Det kan vi tage live på Instagram eller sådan noget, ja, ikke? Det kan være, ja, præcis. Det her, det var simpelthen miniserien om det at have en dobbeltkarriere, fuldtidsarbejde og dyrke elitesport, som du gør. Det er der godt nok ikke mange atleter, der gør. Og jeg synes, det var 3 interessante afsnit at høre fra din egen mund, hvordan
dit liv har været, og hvordan det er nu, og hvad der er udfordringer og tanker fremover. Så tak for den her gang, og tak til alle dem, der så med, og ja, Ida, det var spændende at høre, hvad du sagde. Det var nogle gode spørgsmål. Også hvis der sidder nogen derude, der ligesom, der også har nogle ting at spørge om i forhold til det her, så er de jo mere end velkommen til at skrive til os, eller skrive til mig gennem podcasten, eller skrive privat, eller skrive til Kasper, hvis jeg har nogle spørgsmål til ham. Godt så. Jamen, tak for snakken, og vi snakkes bare ved Ida. Det gør vi. Hej. Hej. Hej.